tom, men med 60 kilo batterier i. Og det jeg gør nu, det er, at jeg starter systemet op. Og så laver den tryk mod gulvet, og så er det overstået. Og så kan jeg køre forlæns, baglæns. Det her er som sagt et gulvsæt, som I kan se, og jeg kan køre siden. Og til den anden side. Og så lader vi lige systemet lukke ned en gang, og så prøver vi med noget vægt på. Okay, og nu har vi så lavet den falde i søvn, og så har vi fundet en statist, der vejer 110 kilo. Og han står så i den del, der har drivmotoren monteret. Nu starter vi op igen. Og så kører den. Og så er det baglæns. Og sidelæns. Og der skal det lige siges, at alle de her lyde, som er meget høje, de vil selvfølgelig ikke være der, når det ikke er en prototype. Vi lader den lige falde i søvn igen, og så gør vi en tur med fuld last. Så har vi lastet fuldt, og samme øvelse. Vi starter op. Og så kører vi. Og så kører vi sidelæns. Og den anden vej. Sådan bare lige for at illustrere forskellen på med og uden, så nu har jeg 2 mand i, og jeg vil lige prøve at se, om jeg kan skubbe det. Det kan lade sig gøre. Der hvor det bliver rigtig hårdt, det er når jeg skal have den til sidelæns. Så skal der altså lægge kræfter i. Det andet er behageligere.